Ikke den der. Det er ovenpå. Tryk nu Nej, ovenpå. nej, det er ikke dem. Men det er da ved Gud i himlen der. Det er der ved Gud i himlen, ikke? Det Jamen, er video, du tager? Ja, Hold op! Du er så dum. Vil du høre, hvad hun siger også? ja. Jeg går der, Troels. Jeg kan godt se en bænk her. Troels. Det er Troels. Ved du godt, hvad du har i din boks? Du arbejder der? Fryseboks. Nej, så skal jeg låne jer. Nå. Die meiste Zeit nicht zu Hause ist. Hun ved det nok. Nå. Altså ved du hvad, Troels, jeg har nogle gæster. Og jeg har suppen. Og der er en af mine gæster, der havde bestemt sig for, at vi skal ikke have suppe. Så jeg har ikke købt boller. Men nu er der andre, der sidder og huser om. Ja, de har rigtig nok glædet sig sådan til den suppe. Ja! Det er nødvendigt at tage video af det. Ej, du er bare dygtig. Må jeg låne den til i morgen? Så pædagogen siger, dygtig. Så ser den på Nej, YouTube. men det kan jeg koge selv. De siger, dygtig. Du er så dygtig. Det siger de i hvert fald i fjernsyn. Ja. Vi skal også videre, Rine, ikke også? Godt. Ja, nu kan du ikke for helvede snakke om suppe, når du gjorde det. Hedda, hold op med det der. Det er dejligt. Må vi godt lige komme og hente den? Tak skal du have. Ja. Hej. Behøver det tage 20 minutter for